I to. Så vil du lige hen til hende? Tror du, hun vil nusse lidt med dig? Tror du det? Ja. To. Ja. Men lige nu vil jeg helst ikke nusse for meget, fordi så løber det lille. Hun er ikke helt tryg med mig nu. Men bare det, de kan ligge og putte lidt ved hinanden, det er da også hyggeligt. Og hun tager det så flot. Det gør hun. Lige hvor han tigger rigtigt. Lille har floppet et par gange i dagens session. Hvor hun har været helt om på ryg. Og endda i det hul, som Ibo han har gravet til hende. Nå, nu må jeg hellere komme i sving. Åh. Cute. Hvor cute altså. Det accepterede Ibo vist. Der bliver klikket lidt tænder fra Ibo, ikke?